skurvogn blev jeg lykkelig. Og fik en joint af wailende. Da jeg var 25 år gammel, der spillede jeg første gang på Roskilde Festival. Og det var en fantastisk oplevelse. Da vi var færdige, så gik jeg over backstage, så hvor Bob Marley og The Wailers, de havde skurvogn, for det var nemlig hovednavnet. Og da de så skulle på scenen, så startede koncerten faktisk bagved. Og de gik rundt og spillede I Shot the Sheriff. Korpigerne havde palmegrene og gik som om, at Marley havde Jesus, så gik de og viftede. Da Wailerne kom forbi der, hvor jeg stod, så den ene af dem havde et stort joint i munden, den kastede han over til mig og blinkede. Og så babbede jeg lidt på den, og så gik jeg ud og oplevede min første reggae-koncert. Det var en fantastisk aften. Og den har her, 40 år efter, født en sang, som lever. Og den sang har jeg fået Shaka Loveless til at producere og spille bas på, fordi Shaka, han er nemlig en lille reggae-dreng. Galileo, Galileo. Her i sommer, en aften, jeg skulle på puden, ikke, så lå jeg ved siden af min hustru, så sagde jeg til hende, nu skal du høre, hvad jeg har skrevet. Og jeg havde skrevet, ser du Darwin sad på Bibel og tegnede en fugl i forundring over livet, mens han længtes hjem til jul. Og hun sagde bare, ja, det er godt med dig, læg dig nu til at sove. Og det gjorde jeg. Og så helt forunderligt, da jeg vågnede om morgenen, så havde jeg simpelthen drømt 4 vers mere. Og så kom melodien også lynhurtigt til mig. Og så havde jeg lige pludselig lavet en sang, der handler om forundring. Og der hylder alle de store videnskabsmænd. Altså Darwin og Stephen Hawking og Galilei, Einstein og Bohr og Madame Curie og hvem der ellers er. Og det er simpelthen en hyldest til de udogmatiske tænkere, som simpelthen bare prøver at tage verden ind, ser den og forundres. En sang om forundring. Og jeg bøjer mig i støvet og spiller til på violin. Sangen Gedens Tænder er en duet, jeg synger med min gamle marker Johnny Madsen. Sangen er en fortælling om underbevidstheden, symboliseret ved den der gede. Jeg sætter mig ned til åen, og så sætter tavsheden på krogen, og så jagter jeg geden i mig selv. Og vi synger den så som duet, ikke? Og når jeg synger sammen med Johnny, og hans raspede urbrøl, det kommer op, ikke? Så lyder jeg som en lille dreng. Det er en fantastisk sang, og der er også noget dejlig instrumentalmusik, 6/8 dele, sådan irsk inspireret mellemspil for fløjte og violiner. Men hele udtrykket er rytmisk og lidt dystert, og minder mig faktisk meget om Game of Thrones. Så Gedens Tænder vender bagud, og kan som Gud og hver mand ved, trække dig ned. Gedens Tænder vender bagud, kan som Gud og hver mand bid sig fast, trække dig ned. Sig mit navn, som kun du kan sige det, så bliver jeg til. Sig mit navn er en lille sang, som jeg skrev til min hustru i en periode, hvor jeg havde meget, meget brug for, at hun tog sig af mig. Og så det er en ren kærlighedserklæring på en meget smuk melodi. Og jeg har været så heldig, at Åland synger den sammen med mig. Vi synger den som en duet, og hun synger simpelthen så dejligt, at hun er med til at løfte den her sang op i de højere luftlag. Sig mit navn. Er der mere at sige? Lyset bryder langsomt frem. Det er den. Første gang, jeg havde sange med, jeg selv havde skrevet, det var på et album i 1977. Et album med mit daværende orkester. Det er meget stort der. Der er en af de sange på det her album, som hedder Morgenlyset. Den er altid godt kunne lide. Og vi spillede den lidt med bandet her, mens vi øvede op til pladen.
Og lige pludselig fik jeg lyst til at indspille den igen. Men teksten i munden på mig, det holdt ikke. Men jeg lavede bare teksten om, så den passer til den alder, jeg har nu. Og så kunne vi spille melodien. Og det er så blevet til morgenlyset af hashtag 2, altså anden version af den, 40 år efter. Jeg tror, det ender med at blive en, vi bruger live. Det sidste ord er en stor folkballade i H-mol. Og melodien er skrevet af min søn, og så har jeg betekstet den. Og den handler om fortællinger, den handler om, at vi alle er fortællinger. Og det er den måde, at vi fortæller verden frem i lyset. Det er den måde, vi lærer at forstå hinanden og verden på. Og så er der banjo og guitar og store omkvæd. Så det sidste ord er endnu ikke sagt i vores endeløse fortælling. Vi fortæller verden frem i lyset. Og du fyldte mig med undren, gode fulde fingerpeg. Den allerførste gang jeg mødte dig. Der er et sekund, hvor alting kan ske. Jeg så dig en morgen i Amsterdam. Der er et sekund, hvor alting kan ske, hvor tiden står stille, og vi skifter ham, og der er altid en bøn, man kan bede. Og den bad jeg den morgen i Amsterdam. Det handler simpelthen om en morgen, tidlig morgen. Smask forelsket mand, ikke, der står der, og der er kanaler, det er Amsterdam. Jeg har været inde og se Van Gogh, der er coffee shops. Jamen, solen står op, og der er en, der spiller blues på mandolinen. Og så står jeg med min elskede. Og så på det her nummer, der har Ola igen lagt en anden stemme ind, og er med til at løfte sangen. Det er fantastisk. Jeg bliver stadigvæk dybt rørt, når jeg hører den. Både af udtrykket, og selvfølgelig også af det, den handler om for mig. Der er et sekund, hvor alting kan ske. Hvor tiden står stille, og vi skifter ham. Sangen om Tata Mirando. Jeg var 19 år. Jeg havde lånt en pissegul 2CV, og jeg er sammen med nogle af mine kammerater, så ville vi til Paris for at spille på gaden. Og på vejen, så kom vi jo igennem Holland, og på campingpladsen i Dayfender, der kom vi ind, og der er fest, kan vi se, der er bål, så vi slår vores telt op, piller banjoerne ud og gitaren, og så går vi ned til bålet for at underholde. Der var nogle smukke, sorthårede piger i guldsko, ikke, så vi spillede løs. Og så lige pludselig omkring kl. 11, så kommer der fire store amerikanerbiler kørende ind, helt ned til bålet, og så ud hopper der et cigøjnerorkester. Og pigerne, det viser så at være deres døtre, de gemmer sig lidt væk. Og så kommer, han hed Tata Mirando, ham der var leder af orkestret, og de kommer ind og sætter sig ved, så vi skåler lidt. Han tog sin violin frem, og jeg stod med min banjo, og så spillede vi til festen der. Så på et tidspunkt, der knækker min banjostol, og så bliver jeg træt og sur, og så går jeg i køjen. Og så vågner jeg næste morgen, og så er min banjo væk. Og jeg tænker selvfølgelig, ja, cigøjnerne, det er fandme også nogle tyveknægt, ikke? Men det viser sig, da jeg kommer ud af teltet, så sidder ham Tata Mirando hen under et træ og er i gang med at snitte en ny stol. Og så snittede han simpelthen den fineste nye stol til min banjo. Og Tata Mirando, de skulle videre. De skulle spille i Amsterdam. Men desværre tog de så deres døtre med dem, så vi andre, vi kunne lige så godt pakke Tosven og trille mod Paris. Men det sidste, de sagde, det var, at de sagde, tot scenes, we're going to play for the Queen. Og jeg siger, ja, nu skal de op til dronningen. Og så året efter møder jeg en hollænder, som er blevet min kammerat, og jeg siger til ham, jeg har kun været i Holland en gang før, der spillede jeg sammen med nogen, der hedder Tata Mirando. Så sagde han, Tata Mirando?
Er du klar over, at det er dem, der spiller for dronning? Tata, Mirando skulle til Amsterdam, og i aften der tog pigerne med ham. Da Tata trinede væk, råbte han top scenes. Helvæs hården, we're gonna play for the queen. Ja, jeg gik en tur, vaklede lidt rundt. Galway Pigen er en sang, som jeg lærte af Johnny Logan, og han insisterede på, at jeg skulle skrive en dansk tekst til den, og det har jeg så gjort. I virkeligheden er sangen skrevet af en mand fra Amerika, der hedder Steve Earle. Men vores udgave af den, det er herlig folkmusik. Nogen bruger den til at danse line dance til, og jeg får mest lyst til bare at drikke fadøl, når jeg hører den. Og vi spillede den hele sidste år live, og endelig har vi fået den indspillet. Galway Pigen. Og så begyndte det pludselig at sile ned. Lille fuglekonge med hår. Jeg sad en tidlig morgen i mit værksted foran MacBook'en, og det var forholdsvis lun udenfor, selvom det var efterår, så jeg havde åbnet dørene, og ind kommer der flyvende en lille bitte fugl, en fuglekonge. Sætter sig hen på mit nodestativ, der lå der opslået en node, en bak gavotte i E-dur, som jeg havde siddet og øvet mig på dagen før. Og fuglen sætter sig der, så skider den bare lige ned over noderne, og så flyver den videre hen til en Telecaster fra 66, jeg har. Og jeg var selvfølgelig bange for, at nu skal den ikke skide på min guitar også. Det gjorde den så heldigvis heller ikke. Men den fløj videre. Og så endte den henne i en drømmefanger. Og så sad den der og pippede lidt, og så smutte den ud igen. Og det fødte altså en sang om den lille fuglekonge. Og det endte jo også med at være med til at give titel til albumet Drømmefanger. Det er unge, før vi når at tænke på. Du har en rede i æbletræet, der kvæles i eføj og mos. Nogen stiger hen, aldrig nogen ser mig. Sangen København H er et øjebliksbillede af hovedbanegården. Jeg er født i København, og jeg har boet de første 7 år af mit liv i København, og har været meget på hovedbanegården som dreng. Og nede i den ene ende, ned mod Revnlundsgade, der lå der dengang en biograf, som hed Den Hvide Verden, og når man var kommet for sent til et tog, så kunne vi gå derind. Jeg har i hvert fald været derinde mange gange og set Køer, Gokke og Buster Keaton og Walt Disney film, mens jeg ventede på toget op mod Hillerød, og så skulle jeg skifte i Hillerød, og så med grisen gennem Gribskov op til min faster, som boede op ved Vejle Strand. Hver eneste gang, jeg kommer derind, så tænker jeg på det. Og nu har jeg simpelthen lavet en lille sang, som egentlig fortæller alt, hvad der ellers foregår i dag, ud over mig, der står ved modeljernbanen og tænker på min barndom og snakker med mit lille jeg. Men ellers er der alt muligt andet, der sker på den hovedbanegård. Og det har jeg prøvet at skrive i den train song. Mens de tamme rotter, duerne, de skider dig på skulderen og knap nok gider flytte sig af fly. Pendleren på vej fra jobbe kigger stresset op fra appen. Ungerne skal hentes klokken 5. Jordens salt er en Coldplay-agtig melodi, skrevet af vores pianist Christian Fogh, og så har jeg skrevet teksten dertil. En sang, der handler om balance. Alting er, at balancen holder du, balancen klipper den, så vælter alt. Alting er balance. Dansere er jordens salt. Den handler også om at danse. Jordens salt, det er for bjergprædikningen. Altså, det var Jesus, der sagde til disciplene, at I er jordens salt. Og det er noget om de rene, de enestående. Og de dansere var de nok ikke, men det er de så i den her sang. Og den slutter af med et stort instrumentalt stykke, som symboliserer dansen. Meget kort fortalt. Thank you.
Sankt Anne Plads til Amalienborg ligger palæer bygget på Gud. 2017, det var året, hvor vi markerede 100-året for salget af de vestindiske øer til USA. Men 2017 var også det år, hvor danskerne lige pludselig, eller hvor det gik op for danskerne, at der er noget af vores historie, som vi ikke kan være helt stolte af. Og her tænker jeg på hele slavehandlen. Så hvis man går i den del af København omkring Amalienborg, der er jo mange af de huse der, som simpelthen er bygget på rigdomme, der er hentet hjem. Det blev betalt ved, at man fra København sendte kugler og krudt og billig sprut ned til Afrika, og der fik man slaver ombord på skibene, og så sejlede man til de vestindiske øer, og derover solgte man slaverne og tog det hvide guld med hjem. Det er det, som sangen beskriver. En af de eneste sange, der faktisk er skrevet om det lidt dystre kapitel i vores lands historie. Sammen som dyr, kvinden ned en kvier, og manden en tyr. Kurs sandhed, Karibien er desperation, da Danmark var en slavenation.